Hej, velkommen til part 1 af random ting, vi bare lige har lyst til at snakke om. Har jeg egentlig fortalt dig, at jeg har set en ko med 4 ben? No shit, du har set en ko med 4 ben, bro. Jeg har også set en med 26. Den havde bare så lige skrevet, den så bare lige skrevet 22 af. Bro, nej, har du egentlig tænkt på, ikke? Ja. Prøv at tænke, hvis vi er i en simulation. Altså, vi ikke er virkelige. Ja. Altså, det er bare crazy at tænke på, at hvis vi ikke er virkelige, og aliensene bare kigger på os. Jeg vil gerne hoppe ud af et fly uden parachute, for at se, om det virker.